Three little birds is by my doorstep, singing sweet songs, a melody so pure and true. This message is for you. Godmorgen, godmorgen, velkommen til. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Ja, jeg skal lige have lov til at stå ordentligt. Velkommen til. Det er onsdag for mig. Det er min lille koneaften i dag. Det er din store torsdagaften. Lille fredag. Det er din lille fredagdag. Fredag. Godmorgen og velkommen til. Det er sgu onsdag for mig. Lille fredag for dig. Jamen, det er sgu godt nok. Ellers så noget spændende. Hvad har vi af spændende? Jamen, jeg ved det ikke. Jeg kan prøve at byde ind med, hvad jeg eventuelt kunne forestille mig, der kommer til at ske i løbet af dagen. Det kunne jeg da godt. Jeg ved ikke, om det er en god idé. Men det kunne jeg da godt. Jeg ser for mig i glaskuglen. Vi kører skolebørn til at starte med. Så bliver jeg højst sandsynligt sendt hjem af NT. Om bossman kunne finde på at ringe igen og så sige, du glemte vist at få vasket din bus i går. Det kunne jeg godt forestille mig, han kunne finde på. Hvis han ikke gør det, så kører vi hjem. Så er spørgsmålet så, om jeg er så uheldig. Nej, for det er onsdag. Så der ligger en tur kl. 12. Så Yberfyrsten, han ligger højst sandsynligt pause ind før kl. 12. Så har jeg den dreng der, som sjældent kommer i skole, som jeg højst sandsynligt ikke skal over hente alligevel, fordi han kommer ikke i skole. Og så tænker Yberfyrsten, jeg lægger lige en privat rejse mere ind. Og dermed, så er det Ardenbørn højst sandsynligt. Og så er det min egen skolebørn. Det kunne jeg godt forestille mig kunne blive dagen. For den har vi oplevet et par gange før. Klokken er 6:48, og der er åbenbart nogen, der får stress af, at jeg sidder herude og laver morgenbesked lidt for længe. Til denne person, lille mor, vil jeg gerne sige undskyld. men drengen, han bor 3-5 minutter væk herfra. Det kommer ind på, hvordan morgentrafikken den er. Og jeg skal være der over 58, så det vil sige, at hvis jeg kører omkring 50, så er det okay. Så jeg vil sige, for at give ro i lillemors sind, så kører jeg. Jeg pakker lige ned, og så kører jeg. Så jeg vil gerne lov at sige godmorgen og velkommen til. Det har jeg sagt, så... Men velkommen til! Yeah! Jeg vil faktisk have sunget en sang for jer, fordi jeg synes, den er så god. Men det er ikke sikkert, jeg er god til at synge. Three Little Birds is by my doorstep, singing sweet songs, a melody so pure and true. This message is for you. Se, jeg sang den slet ikke. Jeg snakkede det bare. This is a message to you. Baby, don't worry about a thing, 'cause a little thing's gonna be alright. Så det skal nok gå, lille mor. Bare rulle. Så er vi ude i skoven igen. Jeg får samlet tre børn af. Jeg har samlet tre børn op i dag, og jeg har sat tre børn af i dag. Ude i skoven, i den store lysning. Ude i Roldskov, ikke? Roldskov. Jeg er stadigvæk i Roldskov. Skør min skov. Det ved jeg ikke. Jeg er i en eller anden skov, hvor der er en eller anden mega flok bambier. Og der kiggede de efter dem, hvor de plejer at stå. Men der var de bare ikke at finde. Og så var det, jeg tænkte, det var sørens. Og så lige inden jeg ruller ud, så plejer jeg så også lige at tjekke, altså inden jeg ruller ud af det her store, den her store lysning, ikke? Så plejer jeg også lige at tjekke et andet område, og der stod de alle sammen trykket op mod, og der var eddermame mange. Det var ikke dem alle sammen, men der var mange. Og der sad jeg bare og tænkte, havde jeg da for delen bare haft min lommelygte med, så kunne vi have set dem, så kunne vi have talt dem, så kunne vi have kigget på dem, så kunne vi have orienteret os om dem, så kunne vi have fundet ud af, hvad er det egentlig lige præcis, det er for nogen, der står derovre og laver ballade. For de stod bare og gemte sig, og de gemte sig rigtig godt gemning. Men det er sådan en flok på... Når de alle sammen er samlet, så tror jeg gerne, der er mere end 80. Jeg ved ikke, om jægerne har jagttilladelse på dem, eller om de er fredet, eller om der er en eller anden skovfod, der har en del af skoven, når de er inde i den, så bliver de bare plukket ned fra en side af. Så tager de bare deres gatling-gun, så bare... Så har man møjet dem ned. Jeg ved ikke. Men jeg er på vej over for tanker, og så tænker jeg faktisk lidt. I stedet for at køre direkte hjem, så kører jeg sgu lige ned i byen Hobro. Og for at vaske bussen, det tænker jeg, det vil være en god idé. Ikke fordi, at jeg har set busser, andre firmaer, der er virkelig trængt. Men jeg peger ikke fingre. Så jeg tænker, jeg vasker bare mine hænder og har min ryg fri, og så er det det. Fordi jeg kunne da godt, altså... Jeg har altid argumenter, når bossmanden han ringer, og bossmanden han er træt af min argument. Bossmanden han er træt af mig generelt. Men alligevel så beholder han mig.
Det forstår man jo ikke. Jeg spurgte ham jo på et tidspunkt, hvad hang min placering her i virksomheden i en tynd tråd? Nej, og hvor fik du den information fra? Sådan, der. Det kan du godt glemme alt om. Det passer sgu ikke. Nå, fint, super. Jeg skal bare høre. Og så undrer det mig bare lidt, at han samtidig jagter mig, og han er så irriteret over mig. Men han irriterer sig ikke nok til at sige, ah, du skal sgu ikke være her. Fordi jeg kender nogen, der har søgt ind i firmaet, og de har fået nej tak. Og så sidder man sådan lidt og undrer sig, fordi jeg ved, Überfyrsten, han mangler folk. Og så undrer man sig så lidt, hvad fanden går det ud på? Hvad er det for noget bøllemis? Der var faktisk en på det kursus, som snakkede med en fra et andet kursushold, altså samme sted, ikke? Bare et andet hold. Og den fik jeg nej. Og jeg selv kender en, der fik nej. Og jeg kender en, der ikke har hørt mere. Trods den har skrevet en pæn, lang, fin, flot mail, har så ikke hørt noget. Men jeg ved jo, Überfyrsten mangler folk. Hvordan kan man så finde på at ignorere sådan noget? Og så var der en, der sagde, det kan jo godt være, det er fordi bossman, det er faktisk ham, der skal betale løn for dem. Så derfor så gider han ikke at have folk ind. Men Überfyrsten har brug for folkene. Han siger, at han mangler omkring 4 mennesker. Så når der er sygdom, så har han eddermame presset og stresset. Og så altså, at når man så ringer til Überfyrsten og snakker med Überfyrsten, så får man at vide, hvis man får fat i bossman. Så siger bossman, du skal ikke ringe til ham, du kan skrive en besked, og så kontakter han dig, når han har tid til det. Det var meget fint, bare ret upraktisk, hvis det haster. Og så tænker jeg jo så bare den tanke, at Überfyrsten har jo pres nok på sig. Og så forstår jeg ikke, at han ikke ansætter en mand eller to mere. Det forstår jeg simpelthen ikke. Der var en pointe, jeg gerne frem til, den mistede jeg, fordi jeg så de to biler, de ville dreje ind. Så jeg skulle lige placere mig rigtigt på vejbanen. Man ringer op og får at vide bossman, at man skal ikke stresse eller presse ham. Og så tænker man jo så bare, hvis to mænd nu kunne lindre hans pres og hans stress, hvorfor så ikke give ham de to mænd eller kvinder eller væsener til at lindre ham? Sådan så han ikke er så skide presset og stresset og sådan noget der. Og sådan så han ikke eventuelt går psykisk ned. Men det vil man ikke, tror jeg. Det er ren spekulation, det her. Det har ikke noget hold i sig. Og det er fordi, at bossman, han vil ikke betale for det. Det er det, jeg er kommet frem til. Ærgerlig for Überfyrsten. Det er min spekulation, og det er det, jeg er kommet frem til. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Hvad de hedder sådan nogle spekulationsteorier? Konspirationsteorier? Jeg ved det ikke. Men det kan da godt være. Det kan da godt være, jeg tager fejl. Det kan sgu sagtens være. Det kan også være, der er en bedre forklaring bag det. Det ved jeg ikke. Man kan jo selvfølgelig gå ind til bossmanden og sige, ved du hvad, bossmand, jeg ved, der er 3 mennesker, der har søgt for nyligt hos dig. Jeg ved, Überfyrsten mangler folk. Hvorfor har du ikke ansat nogen af dem? Og så kan han jo have lov til at sige, det skal du ikke blande dig i. Nej, men det gør du lidt ved at så ringe og sige til mig, at jeg skal ikke forstyrre Überfyrsten, fordi Überfyrsten, han er presset, han er travlt, og han er stresset og alt muligt andet. Men når der er folk, der et eller andet sted gerne vil ind og arbejde for dig, så vil du ikke ansætte dem. Det kunne man jo godt. Man kunne jo godt lige tage og prikke lidt til ilden, smide lidt benzin på. Jamen, jeg kan godt lide at prikke til ham. Ja, det er en syg hobby, men han elsker vist også at have mig, så det er også okay. Det er så fint. Det går. Det går nok. Jeg er bare over tank. Vi ses senere. Den her, den stod på 12.52, da jeg kom. Var det den fra i går? Det kan jeg sgu ikke huske. I dag så hedder den 2049. For det satan, der er det fej. Ja, vi kan da ikke brokke os over det i hvert fald. Vi var ude og køre nogle kilometer i går, ikke også? Ja. Vi ses senere. Jeg var lige en tur i vaskehallen, det blev jeg enig med mig selv om, at det ville være en god idé. Så har jeg været hjemme, redigeret. Og da jeg ligesom var hjemme, så fik jeg en besked af Überfyrsten om, at den der dreng, der som jeg nævnte i morges, som ikke var der. Yes, ganske vist. Han er der heller ikke i dag. Så jeg fik selvfølgelig beskeden af Überfyrsten om, at jeg skulle køre over og tage børnene over i Arden. Så det gør jeg bare. Og det passer så tidsmæssigt med, at jeg ikke får noget derimellem Arden og... Så det er direkte over at få fat i Arden skolebørn, og så er det hjem. Nej, det er sgu ikke hjem. Skal lige have kørt skørbingbørnene først, men det er helt 3 stykker i dag.
I næste uge kommer der to mere på, så er alt ferie overstået. Der var en, der havde en ferieuge op til, og så to tydeligvis, der har ferieuge efterfølgende. Uge 42, så det vil sige en i uge 41, to i uge 43. Vi ses, når skolebørnene er henne der. Så er vi sgu på farten igen, du. Og vi er på farten, og vi skal satan ind. Godt nok fremad herude på Hadsundvej. Der kører folk ind og sprutter om godt nok stærkt. Der er starter nærme kraft i helvede, folk. Og der er en stor rovpiber. Jeg har fået leveret børnene fra Arden skole. Der manglede faktisk et par stykker. Men jeg kørte først 41 år. Jeg kunne godt fornemme, at der var nogle af de der sneglehoveder der, som ikke rigtig kunne finde ud af at indfinde sig. Så var jeg sgu nødt til at lige at blive hængende. Og du har jo heller ikke helvedes travlt. Altså, jeg har 20... Jeg sad i går og ventede over på Skørping skole i godt en halv time. Men nu har jeg jo brugt lidt tid i dag på at flyve lidt drone og vente et par minutter på dem. Og så må ikke det går. Jeg kører over og henter børnene over i Skørping. Og så ses vi, når de er sat af. Jeg fatter ikke, man kan være så heldig at få halsbrændt flere gange i løbet af en uge. Det er helt fascinerende. Det er fantastisk. Det er ubegribeligt træls. Den skal jeg sgu da have med. Den har jeg også lavet optagelser på. Om de bliver gode, det ved vi sgu ikke. Det finder vi ud af. Det var dagen for i dag. I morgen så er det torsdag, så skal vi køre langt. Vi skal helt til Skibsby. Eller det hedder så ikke. Skibby. Skibsted. Det hedder Skibsted. Det vi skal til Skibsted. I morgen så skal vi til Skibsted, og der skal vi simpelthen nok højst sandsynligt have en ekstra tur derover, og så skal vi frem og tilbage. Det er bare ulempen er ved det, at der ligger som regel en tur derover imellem. Det er, hvis de der, de vælger at blive syge, eller der sker noget med dem, eller de ikke skal afsted, så kan jeg ikke bare sige, nej, der behøver sikkert køre, så jeg kan blive hjemme. Og det er sgu lidt irriterende faktisk, synes jeg personligt, fordi det giver en køretur uanset hvad. Jeg ved godt, man skal køre under visse omstændigheder, men ikke altid. Hvis der bliver ringet afbud, hvorfor skal man så afsted? Men i det her tilfælde, så er det jo lige meget, fordi der ligger også en tur ind midt i. Og den kan vi ikke gøre noget ved. Dengang den var mindre, der var det en god ting. Da tidsrummet var mindre, de var derovre. Nu er de oppe på en time jo. Nu er jeg fri. Yes, det var sidste tur. Og den ovenkøbede 15:51. NT flotter sig i dag. Hold nu kæft, man. Det er crazy shit, det der. Man. Jeg vil have lov at sige tusind tak for i dag. Og tak, fordi du kiggede med. Og tak, fordi at du har brugt din tid herinde hos mig. Det er jeg sgu meget taknemmelig for. Det må jeg aldrig tilstå. Tror du ikke på mig? Det er din problem. Og hvis du tror på mig, fedt nok, man. Så bare fortsæt med det, du har gang i. Smid en kommentar, hvis du har brug for det. Lad være, hvis du ikke har brug for det. Gør, hvad du føler. Vi ses. Hold om munden. Mit navn er Brian, og det her er Den Danske Brumbær, så kan du holde den flyvende, til vi ses igen. Moin.